lukker det her tool library, vi har fået noget ind, og så begynder jeg i stedet for at koncentrere mig om at få sat mit første cut op her. Og i mit første cut, der har vi jo, vi kunne prøve at sige, at overfladen, den er måske fin nok, og vi kunne også tage den her. Så vi har for eksempel sådan en, nu kom jeg til at gå for langt her. Det jeg vil vise, det var her, vi har sådan en som det her, at vi kan fjerne alt materiale fra toppen, og jeg kunne godt tænke mig at få fræset det en lille millimeter eller 2 ned i det her. Så skulle vi prøve at tage en face fræsning, så det gør jeg. Jeg tager en face, og så vælger jeg et tool ud. Det er jeg nødt til nu. Forvalte et tool. Jeg går ned i design, og det skal helt klart være en flat endmill. Sådan her. Det er et godt sted at starte. Så skal jeg have en, det kunne selvfølgelig godt være sådan en downcut her. Læg mærke til, at det er ikke det samme. Man har også det, der hedder en shank. Den vil også være fin at have. Vi blev vist enige om, at vi vil have en compression, gjorde vi ikke det? Så vi vil have en compression, den er her. Og den kører så, kan vi se her, over. Og der står den lige nu til 16.000. Og det er fint, vi selecter den. Select. Ja, og så siger den så, og vi ved, at spindle, den er simpelthen for langsom, så vi kører den op på, skal vi ikke køre den op på 20.000 for eksempel omdrejninger. Og så læg mærke til, så justerer den alle tallene. Så prøv at justere lidt frem og tilbage, for eksempel til 17.000. Så kan du se, hvordan, men jeg prøver at sætte den på, til at starte med på 20.000. Sådan. Så justerer den selv alle informationerne, som er kommet ind fra libraryet. Så det er step 1, det er at få udvalgt en, og så få den sat til en speed her. Så prøver vi at gå videre i den næste video.